velkommen til min lille podcast her. Jeg hedder Lotte, og jeg er i nogle kredse bedre kendt som plantefarveren. Jeg driver min egen lille virksomhed, hvor jeg underviser i plantefarvning, både online og på fysiske kurser rundt omkring i landet. I det her podcast afsnit i dag, der vil jeg tale om at tørre planter, hvordan man tørrer forskellige planter, og jeg har fået nogle spørgsmål ind på min Instagram, hvor jeg har spurgt ud til jer, om I ville skrive jeres spørgsmål ind omkring at tørre planter og gemme til vinteren. Så jeg har nogle spørgsmål, og så vil jeg bare vise jer nogle forskellige metoder til at tørre planter på forskellige måder, alt efter hvad man skal bruge dem til, og alt efter hvad det er for nogle planter, man har. Så jeg tænker, at jeg starter med lige at få gennemgået de her spørgsmål, jeg har fået, og så vil jeg gå videre til bare at vise nogle forskellige metoder, jeg bruger til at tørre mine planter med. Der er sikkert masser af forskellige måder at gøre det på, så hvis du gør det på en anden måde, og det fungerer fint for dig, så kan du bare blive ved med at gøre det sådan. Og ja, der er sådan meget forskel fra plante til plante, så I må også lige sådan eksperimentere lidt med det derhjemme, også alt efter hvad for nogle forhold I har til at tørre planterne. Men jeg hopper ud i spørgsmålene nu, og så viser jeg det andet bagefter. Så jeg kigger lige ned på min seddel med spørgsmål her. Det første spørgsmål jeg har fået, det er, hvilke farveplanter kan man ikke tørre? Og langt de fleste ting kan man faktisk tørre med rimelig fin succes. Der kan være lidt forskel på hvordan farverne bliver, når de er tørret og når de er friske. Men de fleste planter man kan farve med, de fungerer også okay i tør tilstand. Men der er nogen, der kan være svære at tørre, som ikke rigtig fungerer med at blive tørret. Det kunne fx være tagrør, dem putter jeg altid i fryseren i stedet for. Min oplevelse er, at når man tørrer dem, så er det som om de ligesom visner lidt, og så mister de sådan den grønne farve, og så bliver det mere gult. Jeg ved, der er nogen, der har succes med at tørre dem i små bundter, men jeg synes altså, det fungerer meget bedre med fryseren. Der synes jeg slet ikke, der er nogen forskel fra de friske og de frosne. Så det er min yndlingsmåde at opbevare tagrør på, så jeg har til hele sæsonen. Så er der også en anden af de her planter, der kun er fremme lidt kort tid, ligesom tagrørene, og det er blomsten fra rød hestehår. Det er sådan en lille, kraftig, lidt hyacintlignende blomst, der kommer op i det aller tidligste forår. De er heller ikke velegnet til at tørre, fordi det er en meget våd plante. Det er sådan en meget sprød, underlig plante, så de vil ligesom bare sådan falde lidt sammen, synes jeg, og mugne lidt hurtigt, hvis man prøver at tørre dem. Så dem plejer jeg også at putte i fryseren, hvis jeg vil gemme dem. Det er sådan lige de eneste, jeg kan komme i tanke om på stående fod, som man ikke kan bruge tørret. Så ellers så vil jeg bare eksperimentere med det, og så kan man jo gemme nogen, og ligesom lave nogle test, når planten så er fremme igen, eller hvis man tørrer dem tidligere på sæsonen, så kan man ligesom prøve at lave nogle test op imod for at se farveforskellen. Altså der kan godt være tendens til, at nogle tørrede planter måske giver en smule mindre kraftige farver, når de er tørret, hvor andre vil give endnu kraftigere farver, når de er tørret, når de ikke er. Så det svinger lidt. Så er der en, der spørger, om der er nogle planter, der kan bruges, når de er visne. Generelt så er det bedst at bruge dem, når de er friske, eller plukke dem, når de er friske, og så tørre dem, hvor de ligesom er på deres højeste. Det er den måde, man allerbedst bevarer mest muligt af farvestofferne og den her kraft i planterne. Men altså, man kan godt bruge mange visne planter, altså for eksempel på sommerfuglebusken. De her visne blomsterstande giver også ret kraftige gule farver. Hvis man kommer forbi noget sådan vissent, eller sådan halvvissent regnfald, så giver det jo også nogle farver, men generelt giver det ikke de bedste farver. Men altså, hvis der ikke lige er andet, og man gerne vil prøve at lege med det, så synes jeg bare, man skal slå sig løs. Der vil være lidt farve i, men de vil nok være en del kedeligere, end hvis man havde taget dem, da de var friske. Hvor længe kan de tørrede planter holde sig? Altså hvis de er tørret rigtigt, så ordentligt og bliver opbevaret fint i en papirpose, uden at få en masse fugt og lys og så videre, altså så kan de jo holde sig i mange år. Selvfølgelig kan der sikkert være nogen, der bliver en smule
mindre kraftig med årene, men ja, jeg har masser af ting liggende, der har ligget længe, og som stadigvæk giver god farve, så det kan holde sig ret lang tid, ligesom de fleste andre tørrede ting. Hvad kan de tørrede blomster bruges til? Kan de stadig bruges til bundle dye og banketryk for eksempel? De tørrede planter kan bruges ligesom de friske i forhold til at farve i farvebad og også i forhold til bundle dye. Det kan selvfølgelig give et lidt andet udtryk, når de er tørrede, end når de er friske, men til bundle dye er det rigtig, rigtig fint at bruge de tørrede planter, også til sådan noget som effektgarn, hvis man vil lave det. De kan ikke bruges til banketryk, der skal man bruge de helt friske planter, men de kan bruges til for eksempel ekoprint også. Det fungerer også rigtig godt med tørrede blade og tørrede blomster. Og sidste spørgsmål, jeg lige har med på min liste her. Hvordan opbevarer du de tørrede planter? Det er lidt forskelligt. Sådan store buketter af regnfand eller røllike eller perikon, dem hænger jeg op i en buket, når jeg tørrer dem. Så binder jeg dem sammen i et bund, og så hænger jeg dem op for eksempel her på min overdækkede terrasse eller inde i mit skur. Og så kan jeg fint bare finde på at lade dem hænge på den måde og tørre. Så kan der være nogle vintre, hvor at det simpelthen er for fugtigt, selvom at de er overdækket her, hvor at der begynder de ligesom at mukne lidt. Det er ikke sådan den bedste måde at gøre det på. Det bedste måde, det er, når de har hængt og tørret og er blevet helt tørre, man så hakker dem i stykker, og så opbevarer dem i papirsposer et sted, hvor det er rigtig tørt. Men det er bare ikke altid, jeg ligesom gider gøre det store arbejde, som det er. Så man kan jo godt bruge dem, selvom de er blevet sådan en smule mugne over vinteren, men selvfølgelig bliver farverne lidt bedre, hvis man ikke lader dem hænge og blive fugtige igen, efter de er tørret. Så findel det, når det er tørt, og så læg det i papirposer. Det har jeg også her for eksempel med mine gåseurtblomster. Når jeg lægger dem til tørre, så når de er tørret helt, så putter jeg dem i papirsposer, som jeg så lige bare lukker med et stykke tape, når posen er helt fyldt, og så har jeg dem bare indenfor. Så det var de spørgsmål. Nu tænker jeg, at vi går videre til, hvordan man kan tørre forskellige ting. Lige for tiden, der tørrer jeg rigtig meget de friske blomster her. Jeg vil gerne gemme nogle både til at farve med sådan almindeligt, og til ekoprint især vil jeg også gerne have nogle tørrede blomster. Og når jeg sådan skal gemme dem til at lave farvebad af, så er det jo ikke så vigtigt, at de holder formen, eller hvad man skal sige. Der skal de jo bare tørre, så man kan bruge dem. Så der har jeg sådan nogle bakker. Jeg skal lige hurtigt flytte noget her. Der har jeg sådan nogle bakker her fra sodavand. Og jeg har lige en masse blomster liggende nede foran mig. Det kan I ikke lige se, men det kan jeg vise jer senere. Jeg har sådan nogle bakker her fra sodavand, papbakker, som jeg synes er rigtig gode til at tørre blomster i. Når jeg så har været ude at plukke, nu har jeg for eksempel været ude at plukke nogle blomster her i forgårs. Jeg plukker dem tit i sådan en lille plastikbøtte her, fordi så holder de så egentlig okay lige et par dage, hvis man ikke når at få lagt dem ud med det samme. Men så lægger jeg dem bare ud i den her æske. Kan jeg lige gøre. Og det her, det var den her svovlgule kosmos, og så var der lige nogle gåseurt. Og så var der også lige nogle flere af de her skønhedsøje, jeg har plukket. Så der ligger dem bare op i sådan en bakke her. Og så har jeg en masse af de her bakker, dem stiller jeg bare oven på hinanden. Og så sådan et par gange om ugen, så går jeg lige rundt og vender lidt i dem. Og efterhånden som de så tørrer, så flytter jeg dem over i de her papirsposer og pakker dem ned. Så det er en måde at tørre dem på, hvis man ikke skal bruge dem til ekoprint for eksempel. Fordi når de ligger og tørrer på den her måde, så krøller de sig jo meget sammen, og
ja, så ser de jo ikke så pæne ud på de her print. Man kan rigtig fint bruge dem til bundle dye for eksempel, altså når man tørrer dem på den her måde. En anden måde jeg godt kan lide ved nogle blomster, det er primært ved morgenfruer og tagetes, hvis jeg skal bruge dem til bare farve almindelig med, så kan jeg godt lide at tørre dem på sådan en ranke her. Og det er egentlig super simpelt at lave. Jeg starter med sådan, at jeg tager noget snor eller noget tråd. Lige nu bruger jeg sytråd her. Det må egentlig godt være noget lidt kraftigere end hørtråd, eller et eller andet, der er lidt kraftigere end det. Men nu laver jeg ikke dem her så lange, så derfor så tænker jeg, at det går med sytråden. Så binder jeg sådan en lille gren her nede for enden, lige så de ikke bare lige svupper af sytråden. Og så stikker jeg egentlig bare nålen igennem og ligesom laver en ranke af dem. Jeg kan lige vise jer det her. Så det tager jeg bare lige stilken af og stikker nålen igennem her. Så fik jeg lavet sådan den første ranke her. Så den hænger jeg bare op et sted indenfor, hvor der er sådan lunt og tørt, ikke alt for fugtigt. I mit bryggers for eksempel, eller i mit fyrrum. Og så hænger den bare tørre. Når de så er tørret, så kan man lige klippe den lille pind af, og så trække dem af snoren og putte dem i en papirspose. Det her er jo en fin metode, hvis man for eksempel ikke har en masse ekstra bordplads til at kunne stille bakker med alt muligt på. Så kan man altså hænge det op på den her måde i stedet for. Så jeg laver senere en med de gule af dem også. Det næste jeg vil vise, det er når jeg gemmer planter til at tørre, altså når jeg tørrer planter til ekoprint, så vil jeg jo gerne have, at de er fine og presset, så man får ligesom et flot tryk ud af dem. Og der bruger jeg lidt forskellige metoder til det også. Jeg flytter lige den her smukke buket lidt. Jeg har både sådan en blomsterpresse her, hvor man har ligesom 2 stykker træ og nogle stykker med pap og papir imellem, og så kan man åbne dem og lægge blomsterne ind, og så kan man ligesom skrue til. Og det synes jeg egentlig er en rigtig fin måde. Tit er de her blomsterpresser bare en lille smule små. Jeg drejer lige lidt. En lille smule små, så jeg kan jo ikke have specielt mange blomster i den her. Jeg tænker, at jeg selv skal have lavet en, der er meget større. Det bliver måske først til næste år, jeg får gjort det. Men det vil være rart at have i hvert fald. Men ellers så bruger jeg også bare den helt old school metode ved at lægge planter ind i forskellige bøger og så videre. Jeg tager tit og bruger noget papir fra gamle blade eller et eller andet, hvis jeg putter det ind i en almindelig bog, for lige at beskytte siderne i bogen. Og ellers så bruger jeg tit at tage sådan et gammelt ugeblad eller en gammel avis, eller hvad man nu lige har, og lægge ind i det, og så lægge dem, selve bladet, ind imellem nogle bøger. Jeg havde sådan en ugekalender her fra 2022, hvor jeg ikke har fået skrevet noget som helst i. Og så har jeg tænkt, men nu kan den lige så godt blive brugt til at tørre planter i. Så jeg så I kan se igen. Så altså her, der ligger jeg det bare i pres ind imellem siderne her. For eksempel en side, hvor jeg har nogle skønhedsøjer, jeg lige har lagt ind for et par dage siden. De skal lige have sådan lidt mere. Jeg synes faktisk, det her med at bruge et blad og bøger på den her måde, fungerer rimelig godt, fordi trykket ikke bliver så hårdt, og så holder de bedre fasongen. Ved den her blomsterpresse, der kan man godt komme til at stramme for hårdt, og så bliver blomsterne sådan ret deforme at se på. Så der synes jeg egentlig, det her fungerer meget godt. Men jeg tænker, jeg godt lige kan have lidt flere planter inde i den her, så kan jeg lige vise jer.
Nu har jeg jo nogle i forvejen, så derfor er jeg sådan lidt forsigtig, når jeg åbner de forskellige sider. Og som I kan se, måske kan se, så bliver det jo sådan lidt bulet og sådan noget. Det suger jo lidt fugt fra planterne, så derfor er det også en god idé, at man ikke lægger dem sådan direkte ind i sine gode bøger først. Her har jeg nogle små kamilleblomster, duftløs kamille, som jeg gerne vil tørre med stilk på. Så bukker jeg ligesom stilken lidt heroppe ved hovedet, sådan så jeg kan lægge hovedet fladt ned, fordi det ser pænest ud, når man trykker med dem. Og så lægger jeg dem bare sådan lidt pænt. Nu er det lige lidt tid siden jeg hentede dem her, så derfor så sådan begynder de at blive lidt bløde i dem. Det bedste det er, hvis man sådan går i gang med at presse dem lige efter man har hentet dem. Men så handler det egentlig bare om at få dem lagt nogenlunde pænt ned. Sådan der. Nu skal se om jeg kan have lidt flere. Sådan der. Og så lukker man bare lige ned her. Prøver om man kan få dem til at ligge nogenlunde. Og så lægger man noget pres på. Så jeg har jo lidt flere her, jeg gerne vil presse, men der tror jeg lige, at jeg tager et nyt blad. Så tager jeg lige her. Det er et blad om biodynamisk jordbrug. Men det er meget passende. Så jeg slår op på en side her. Her vil jeg gerne lige putte nogle af de her skønhedsøje til presning. Så kniber jeg bare lige den lille stilk af, der sidder der. Så handler det jo om sådan lige at prøve at få dem til at ligge nogenlunde. Det er lidt forskelligt, hvor nemt eller svært det lige er fra plante til plante. Hvis der er nogle af dem, jeg synes er lidt for sådan grimme til at blive presset, så lægger jeg dem bare lige til side, og så putter jeg dem bare over og tørrer dem i bakken i stedet for. Og de her skønhedsøje for eksempel er rigtig gode til at bruge til ekoprint. De giver nogle virkelig flotte print tørret. Især også fordi der er rigtig meget farve i dem. Så når man bruger dem frisk, så kan de godt have tendens til at flyde en del ud. Især hvis man damper dem sammen med noget, som egentlig skal have længere tid end blomsterne. Så man kan ligesom nemmere få nogle tryk, hvor både skønhedsøje og de andre planter er, hvad kan man sige, lige flotte dampet på. Hvis man lader skønhedsøjerne dampe for længe, så begynder farven at bløde ud, og så får man et ret uklart tryk. Og det vil man jo ikke have. Så derfor kan det altså være en god idé at tørre dem til det. Så det var lige umiddelbart dem, jeg havde, der var fine til at tørre. Så går jeg bare lige et par sider hen til en side om forskning i agurkernes vitalitet. Spændende. Jeg har et par gåseøje her. De er jo sådan lidt mere bulky i det, sådan store. Så de vil også tage længere tid om at tørre, og ved dem der skal man altså være opmærksom på, at de ikke begynder at mugne for eksempel, fordi der er så meget fugt i dem.
Hvis nogen som dem, der synes jeg, blomsterpressen egentlig kan være ret god, fordi at de har altså brug for et lidt hårdere pres, end for eksempel skønhedsøje har. Og så lægger jeg lige det sidste i her. Og det her, det er så det samme, jeg vil gøre med alle de her skønhedsøjer, jeg har stående ved siden af mig. Sådan. Så lukker jeg mit blad til. Og så lægger jeg det bare i pres her imellem to andre bøger. Så der er det jo godt lige at finde nogle bøger, der passer nogenlunde med størrelsen på ens blad. Så det ligesom bliver et jævnt pres over det hele. Men ja, hvad har jeg ellers stående her? Jeg har nogle ærn stående, som lige var et biprodukt af, at jeg samlede nogle egeblade, jeg også skulle tørre. Nogle ærn som dem her vil jeg bare lade ligge i sådan en åben bøtte, enten sådan en her, eller som jeg viste jer før, de der, hvad hedder det, papæsker fra sodavand og så videre. Så dem vil jeg bare lade ligge og tørre på den måde. Og så kan jeg også godt lide at gemme en del blade til EcoPrint. Og jeg har et kursus i EcoPrint i november. Jeg tror, altså det er måske udsolgt nu, men sidst jeg tjekkede, var der lige 1 plads tilbage over i Birkerød. Og der i november er der jo ikke mega mange blade at finde på træerne. Så derfor så har jeg været i gang med at skulle samle nogen ind og tørre, så vi har til kurset der. Og det er jo en ret tør type af blade. Så de er lidt nemmere at tørre, men jeg vil stadigvæk gerne have, at de holder en nogenlunde flad form, sådan så de er nemme at trykke med. Men samtidig så synes jeg, det er et lidt for stort arbejde med så mange blade og lægge dem ind imellem siderne på bøgerne. Så den måde jeg gør det på, det er, at jeg plukker alle bladene. Nu er det her lige birkeblade, og det var faktisk ikke lige den, jeg skulle have fat i. Men jeg plukker ligesom alle bladene. Jeg har altså lige en masse ting stående her. Og så lægger jeg dem ned i sådan nogle papæsker her. Med også nogle papskiver, der ligesom deler bladene. Og så får de lov at tørre i de her æsker. Der skal man sådan have et rimeligt tørt sted, man kan stille dem. Og så skal man altså lige tjekke til dem løbende, at de ikke for eksempel begynder at mugne. Men altså det fungerer rigtig fint, synes jeg, med sådan noget som egeblad, lynd og birkeblad. Dem der har de her meget tørre blade i forvejen. Og der er det altså bare sådan et moderat pres, jeg lægger på. For at sikre mig, at når de sådan tørrer ind, så bliver de ved med at være flade og ikke begynder at krølle sig sammen osv. Men der ligger jeg dem altså ikke ud side for side, fordi det vil simpelthen tage for lang tid med så mange blade, som der er her i. Og så bruger jeg sådan nogle her til at skille, hvis der kommer flere forskellige i. Og så når de ligesom har tørret i et par dage, så kan jeg godt finde på at lægge lidt vægt på, altså lige lægge et par sten eller et eller andet, der lige sådan trykker dem ned. Så der vil selvfølgelig være nogle blade, der er kommet til at ligge lidt. Jeg prøver sådan at lægge meget forsigtigt ned, men der vil selvfølgelig være nogle blade, der ligger lidt skævt eller et eller andet, sådan så at der kommer nogen, der bliver krøllet. Men til gengæld så tager det meget kortere tid, når man skal presse så mange her frem for, hvis jeg lagde dem alle sammen ind i blade og bøger osv. Så det kan være en fin idé også at lave for eksempel nogle huller i siden af kassen, til ligesom at der kan komme lidt luftcirkulation ind, og så kan man også bruge de der
papbakker, og så bare lave lidt færre lag af dem, og lægge et stykke pap over, eller et eller andet, der lige kan trykke det bare en lille smule ned. De skal ikke sådan fuldstændig fladpresses. Ja. Hvad har jeg mere at sige om det? Altså, jamen som sagt ellers, hvis man bare skal tørre, for eksempel havde jeg nogle egeblade, som ikke var pæne nok til at blive gemt til ekoprint. Dem tørrer jeg så bare og gemmer til at farve med almindelig. Der lader jeg dem altså bare ligge i igen nogle kurve eller nogle bakker eller et eller andet. Nu lige her i det her sådan super lækre septembervejr, der har det jo været virkelig dejligt lunt og ikke sådan specielt fugtigt. Så der har jeg også bare kunne lægge dem lidt ud udenfor her på den overdækkede terrasse, lige putte dem sådan fladt ud, og så begynder de altså at tørre lidt, og så kan jeg flytte dem over i nogle papirsposer eller et eller andet. Jeg ved også, der er nogen, der tørrer blade i forskellige former for de her netsække, man bruger til gulerødder og kartofler, eller i sådan nogle jutesække, altså en lidt luftig sæk af en art, hvor de så putter bladene i, og så hænger dem op et overdækket sted, og så ligesom går og vender lidt i dem. Så det er altså også en mulighed. Der er også de her, hvis I kan huske, de der sådan ret nulleragtige, sådan aflange nogen, man kan have sit tøj inde i, man kan købe i IKEA, sådan en net en i sådan, med flere forskellige rum, hvor at man kunne putte tøj og ting og sådan noget ind i. Det er tit sådan noget, der er på et børneværelse. Dem kan man altså også bruge til at putte blomster og blade i, og så hænge dem op til tørre på den måde. Ja, jeg kan ikke lige komme i tanker om mere til emnet lige nu. Men hvis I har nogle spørgsmål til, hvordan man tørrer forskellige ting, og hvordan og hvorledes man gør, når der kommer lige en kat her, der vil kæles, så kan I bare skrive dem ned i kommentaren. Og så vil jeg jo som altid blive rigtig glad, hvis I vil like opslaget, hvis I kunne lide det, og hvis I vil abonnere på kanalen her, fordi det gør det lidt nemmere for mig, hvis jeg når op på et vist antal abonnenter på kanalen, så har jeg ligesom nogle bedre muligheder for nogle forskellige ting. Så hvis I kan lide det, så må jeg så meget gerne lige abonnere på kanalen. Og så ses vi bare næste gang. Hej. Og så lige en sidste ting her til sidst. Jeg havde lige glemt, at jeg egentlig ville reklamere for mine kurser her i efteråret og i vinteren. Så jeg har lige lagt en liste op her. Og som man kan se, så er der jo mange spændende ting. Indigo-kurser, hvor vi blandt andet skal arbejde med fruktosevat. Der er få pladser tilbage på grundkursus i Ense Husflid nede ved Svendborg. Så har jeg kurser i malebejser, som også er rigtig spændende, og jeg har bundle dye og ekoprint og effektfarvning, og så også nogle kurser i at lære at spinde garn. Så hvis der er noget, du synes er spændende, så kan du gå ind på min hjemmeside og se, hvor du kan tilmelde dig de forskellige kurser. Hej!